Ja, vi starter med at måle længden af snoren. Og så noterer vi den selvfølgelig, fordi at snoren er en af dem vi skal holde konstant. Hvad er den, Sara? Den er 27,7. Ja. Okay. Og det skriver vi så ned. Ja. Så holder vi vinkel, og vi har stadigvæk den samme masse, som vi holder igennem hele forsøget. Ja. Og så måler vi så forskellige vinkler. Nu starter vi med en på 40, ikke også? Kan du så sige mig, hvornår det er på? Og så starter Sara tid, og så måler vi 10 gange. Hvis 10 svinger. Så skal vi bare 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og så har vi så stoppet her, og så gav det 11,97 sekunder, og det noterer vi så ned. Og ligeledes gør vi med og så dividerer man tiden med 10. Ja, fordi at vi har taget 10 svingninger, og så finder vi ud af, hvor lang tid en svingning den tager.